Hvad så, John? Hvad så? Er du klar til eksamen, John? Eksamen? Ja. Nej. Du slækker, John. Det går ikke, det her. Jeg slækker faktisk ikke. Jeg har købt mælk. Så er det morgen. Fuck, hvad? Hvad mener du? Det var da, du skulle købe en surprise party. Fuck, det har jeg glemt. Har du glemt det? Ja. Du er en slacker. Jeg har faktisk ikke slacket den her gang. Fordi, altså jeg har købt servietter. Hey, godmorgen. Hey, godmorgen. Hvordan gik det med at hente din social body her i går? It was at this moment that he knew. He fucked up. Ej, min negle er ved at knække. Fuck, hvad er det? Ja. Nå, men har du planlagt noget her på vores 4-årsdag? Hvordan fanden kan jeg glemme det? Det er tredje år i træk, mand. Pis. Ja, det har jeg, og det bliver fucking fedt. Altså, det er pur. Det, altså, har det glemt? Ah, det har jeg ikke. Det, jo, jeg har glemt det. Men hey, jeg laver mad i aften. Pick up the phone, cause you want this call and you cannot lie. You other brothers can't deny. Hallo? John, hvor er du henne? Vi står og venter i lufthavnen. John, det er altså dig, der har billetterne. Fuck. Fuck hvad, John? Fuck hvad, så?